Jamen, vi starter jo bare. Asger, tusind tak for din ansøgning. Det er også tak. Det er også tak. Jeres træner, han har søgt om et nyt spillersæt til jer. Og skrevet en rigtig, rigtig flot ansøgning, og det vil vi gerne hjælpe med. Så det, vi har med her i den blå task, det er et nyt spillersæt til jer. Med trøjer og shorts og det hele. Så I kan komme ud og spille noget fodbold. Og så må I bare love os, at I bliver ved med at spille fodbold mange år endnu. Vi er glade for det. Vi kommer på et rigtig tørt sted her, så det er vi rigtig glade for. Det er godt. Brug dem bare tasken, så kan I prøve at se jeres, jeres trøjer. Hey Johan, hvor er du hen? Det er jo bare det samme. Det er 22. Kolding Sport og Business, ja, de har lige leveret trøje ud. Man kan egentlig godt sige, Lars og Michael, I er jo sådan et socialfilantropisk selskab, hvor I søger om, eller folk de kan søge om at få sponsoreret et eller andet, der hører til deres sportsgren her. Nu har vi lige set KF's U11, de har fået. Hvad var jeres føling med, når I ser sådan en flok unge der i vild begejstring? Jamen, jeg kan godt starte. Det er jo lige præcis det, det hele handler om. Det handler om at hjælpe dem, som har brug for det, og dem, som så de får følelsen af at se ordentligt ud, når det er, de spiller deres klub. Så det er lige præcis det, det handler om. Nu lægger jeg mærke til, at det er jeres navn, der står på brystet af dem her, eller maven, eller hvad man skal kalde det. I er jo mange forskellige firmaer. Er det ikke også deres logoer, der skal med hen ad vejen, eller hvordan ser det ud? Jo, det er det også. Der var også et Kolding IF-mærke på brystet af det. Og så har vi jo så vores eget på også jo, fordi vi vil også gerne udbrede det her med, at der er flere sportsgrene og andre klubber også, der har mulighed for at søge. Og det vi lige fangede i den her ansøgning, det var, at Asger, træneren der for U11, han havde logistik. Der var kun et sæt trøjer og flere hold, der skulle dele det her med vask og så videre. Og der ser vi den her problematik, at trænere, de står med nogle store logistikproblemer i dagligdagen for at få tingene til at hænge sammen. Og det blev vi lidt smiret af, at vi kunne lette hans hverdag omkring det med et nyt spillersæt, så det var fedt. I har blandt andet været ude og levere til nogle triathlonfolk der, de skal have nogle svømmebælter, så man kan se, hvor de er henne. Er det alt muligt inden for sportens verden, I gerne vil ud og sponsere? Jamen, det er ungdomssporten i Kolding Kommune, så hvis man mangler nogle midler til et eller andet, det kan være judo, det kan være cykling, det kan være en sportsgren, og man er under 18 år, så kan man ansøge om at få hjælp til økonomisk bidrag til et eller andet. Skal jeg så forstå, at det skal være mere bredt end elite i ulyde støtte? Ja, det ser vi jo mange gange, at eliten i klubberne og sådan nogle ting, det bliver prioriteret ret højt. Og der må vi jo bare sige, at der er også mange trænere, som arbejder sindssygt hårdt længere nede på de lave rangerende hold. Og det er også dem, vi vil prøve at give en hånd, og det skal gerne være lettere at søge. Og det er det også inden for vores hjemmeside. Utrolig nemt at søge de her miler, så vi vil gerne have nogle flere ting. Og det handler om, det er jo at få ungdomssporten, også bredden, til at blive længere tid i sporten. Og der vil vi gerne hjælpe specielt med nogle trøjer eller nogle redskaber eller et eller andet, så sporten og oplevelsen den bliver større, så de bliver i sporten. Nu er det jo ikke, fordi det er så gammelt igen, sport og business. Hvordan opstod ideen egentlig til, at I ved den? For i dag der er I jo mange erhvervsdrivende og forretningsfolk, der er med i den. Og hvordan kom ideen? Jamen, Lars Winter og så Leif Antonsen, de kom med den her idé, og så drak vi en kop kaffe en dag. Og vi fandt så ud af, hvordan vi skulle prøve at gribe det her lidt an, og hvem vi skulle have med i det her. Og så startede det stille og roligt op der, og vi så spurgte så nogen omkring det. Så i dag der er vi så 10, der er mere omkring det. Og vi laver så nogle arrangementer, alt efter hvor meget tid vi så kan putte i det, ud over de jobs, som vi har til daglig. Men vi vil gerne samle nogle penge ind til det her, så vi også har noget at mødes for. Lars, er det blandt andet de kendskab til sporten, der gjorde det, at jeg vil ind og støtte nogle af de unge mennesker, der ikke er en klub, der ikke har råd til så meget? Ja, men det bundede egentlig i, at jeg prøvede at sætte mig ned, og så tænkte jeg over, hvor meget idrætslivet og institutionslivet det har givet mig af oplevelser. Og hvor vigtigt det er i dag, at ud over Facebook og alt det interaktive medier, som man bruger, at vi kunne prøve at holde også bredden
til at dyrke idræt. Og at bidrage med noget ud over det, som man gør på trænersiden, og hjælpe dem med simpelthen at skabe nogle rammer, så ungdommen bliver, og spredten bliver mere ude i klubberne. Så tænker jeg på her, har I brug for flere forretningsdrivende, erhvervsdrivende til at være med til at putte noget i kassen, sådan at fonden den kan blive noget større? Ja, altså vi er jo den her gruppe omkring det, og vi prøver ligesom at se, hvordan vi kan hænge sammen, hvor meget energi vi kan putte i det. Men det er også tanken, at vi vil prøve at se, om vi kan samle endnu mere omkring Kolding, og der går vi med nogle tiltag, som måske kommer her efter sommerferien, hvordan vi kan samle endnu mere omkring Kolding. Der er allerede mange lokale virksomheder, som støtter op omkring de arrangementer. Vi laver nogle teamaktioner og sådan nogle ting for at skaffe nogle midler, og der er der mange Kolding virksomheder, som er meget velvillige til at hjælpe den vej. Men vi prøver også at se, om vi kan gøre noget mere bredt, måske efter sommerferien, hvis vi har kræfter til det. Og som du nævnte før her, så kan man søge hjemmesiden. Hvad her er den? Den her koldingsportobusiness.dk, og der går man bare ind og tager under donation, og så er der nogle ganske få linjer og ganske simpelt at skal søge det. Det behøves ikke kun at være en træner, det kan også være en forælder, der siger, at nu vil jeg gøre en indsats for det her, og så kan man også lave den vej rundt og hjælpe trænerne med det. I har en Facebook-side, hvor I også kommer med mange meddelelser. Kan I mærke, at den har en hjælp til jer? Det er klart, når vi lægger noget på, som vi gjorde med triathlon-drengenes bælter, så boostede det lige det hele. Og nu håber vi selvfølgelig, når vi får lagt på med KF-drengene her, at vi igen får et boost. Vi er nye, og vi skal prøve at sprede os, så alle får muligheden for at søge og få kendskab til det. Og det i sig selv er jo et arbejde. Og så alle, der har lyst og synes, det er en god idé, er rigtig gode og må gerne dele budskabet rundt i Kolding Kommune for os.